Hvornår fandt du ud af, at du ville være pilot? Det fandt jeg ud af allerede, da jeg var dreng, tror jeg. Fordi når jeg tænker tilbage, så var det tit, at jeg cyklede herover på lufthavnen efter skole og for at se de store flyver. Så det har nok ligget allerede dengang. Men da jeg gik på efterskole, kan jeg huske, at jeg lavede en afhandling omkring nogle jobmuligheder. Og der lavede jeg om at blive jægerpilot. Ja. Så allerede det har jeg vidst det. Det endelige skridt tog jeg lige efter min uddannelse som gartner, hvor jeg kendte en, som blev pilot i USA, og jeg synes, det var fascinerende. Så det var faktisk på den jordomrejse, jeg havde lige efter min gartneruddannelse, at jeg var helt fast besluttet. Så får jeg planlagt ruten hjemme på kontoret med det materiale, jeg skal bruge for at finde de motiver, jeg skal fotografere. Så der er en del print fra krak og sådan nogle ting, beskrivelser for kunden, hvordan de gerne vil have taget billederne og sådan noget. Men når al planlægning er på plads, ruten er overført til min GPS, alle kortene ligger i mappen i den rigtige rækkefølge, så er jeg klar til næste morgen at køre afsted i lufthavnen. Og så tank flyveren, komme afsted, tænde sms'en, eller GPS'en, og så følge ruten rundt, og så simpelthen flyve til alle de billeder, jeg kan nå på den dag. Okay. Oscar Kilo Lima, er det så? Ja, Oscar Kilo Lima, 2 personer ombord. Vi skal bare lige have en tur i landingsrunden, når vi går op ved mindre. Ja, banebro 24, mellem 230 grader, 19 knop, økonomik 986. Og det modtaget 24 og 986 kan du klare. Så han går rundt her, kommer det ud, så flyver han det ud i 2,5 minutter. Og det gør han i 2 minutter. Så vender han og kommer ind og fanger i læsten. Jamen det er lidt en multifunktion, fordi i og med at det er både af mig, der ejer flyverne og så har firmaet og piloten og det hele, så skal jeg jo sørge for, at flyene er vedligeholdt og up to date, og alle vores manualer er up to date, og vores tilladelser for Trafikstyrelsen er up to date. Og jeg selv selvfølgelig har mine certifikater og medical og de ting er i orden. Al planlægningen skal jeg selv lave jo. Alle beregningerne, der skal laves. Ikke fordi det er mange, men jeg står med det hele selv jo. Fordi det er et lille foretagende. Hvorimod, hvis man er ansat i et stort selskab, så er du kun pilotagtig. Altså fordi der er nogen, der planlægger, der er nogen, der står for alt det med manualerne og alt det. Du skal egentlig bare komme på arbejde og flyve fra A til B. Men jeg kan godt lide alt andet også. Ja. For der er en del praktisk i det. Jeg kan godt lide det.
er næsten nu. Okay, jeg bliver oppe. Og skravle. Og skal køre lige mig, var det fuldt stop? Ja, det er fuldt op. Hvad fanden står der? 81, 62, 60.